Og med dette fløjt har dommer Arne Hansen sat et af de store klassiske jyske opgør i gang, nemlig mellem Vejle i de røde trøjer og hvide bukser og AGF fra Aarhus. Et opgør, som er falmet lidt, kan man sige, i forhåndsinteressen ved det, at Vejle jo ligger sidst som bundhold i Superligaen med blot 3 point, mens AGF ligger midt i det hele på en 6. plads med 6 point, skuffende for begge de to jyske store fodboldklubber. Første frispark her på Vejle Stadion, hvor det har regnet meget i løbet af timerne op til kampen. Men nu skinner solen, og det er Jan Bartram. Men vi skal lige have muren helt på plads, siger dommer Arne Hansen. Og nyt frispark. De to rutinerede ved bolden. Jan Bartram der, og lige ved siden af ham, John Stampe. Jan Bartram og Stampe. Så er det den modsatte vej, Johnny Mølby. Thomas Thorninger. Og med nummer 7 er det Jakob Laursen. Og 11 Carsten Pedersen og Thomas Thorninger der i kamp med Claus Thomsen. Og målspark hos Troels Rasmussen. Unge Thomas Thorninger, der har været en tur i PS Eindhoven på talentskolen, men nu altså har valgt og læse videre hjemme i Danmark og har valgt Vejle som sin klub. Og tre Mark Riber, Claus Thomsen. John Stampe. Mark Riber igen. Bartram ligger midtbanens venstre side hos AGF'erne. Carsten Pedersen. Sten Tykosen. Gen Carsten Pedersen. Og udmærket forsøg efter blot 2,5 minutter fra Carsten Pedersen. Lukker nok til hans højre ben. Han er bedst med venstre benet, men han får vredet sig fri her af Ken Martin med nummer 19. Og Troels Rasmussen får altså kun pareret til hjørnespark til vejlenserne. Kampens første. Det er Sten Tykosen. Og der med nummer 8 i luften var det Jakob Svinggaard. Lidt hasarderet, synes jeg nok, af Torben Sangil, og derfor Søren Andersen. Og hvem kommer ind på midten? Jan Bartram. Ups! 1-0 til AGF. Et helt kiks af Torben Sangil. Lidt hasarderet spil i forsvaret. Og så slår først Søren Andersen til, og Jan Bartram, der laver sit andet mål for AGF i blot 3 kampe. Her kommer Søren Andersen forbi Peter Kær, der er chanceløs. Og så kommer Jan Bartram ind i billedet der, og den sidder godt. Helt oppe i krydset. 1-0 til AGF, der er spillet 5,5 minutter. Lars Rud. Uha. Og der er ingenting. Det er Torben Christensen og Søren Andersen og en kikser fra nummer 7. Jakob Laursen. Og det giver hjørnespark til AGF'erne. Derinde på midten. Først falder Søren Andersen, og så der rammer den på indersiden af låget faktisk. Jakob Laursen. Og det er Uffe Jakobsen, der er trukket ud for at sparke hjørnesparket for AGF'erne. Trængsel ind foran Peter Kær. Thomas Thorninger.
stadig Thomas Thorning, og han har Sten Tykosen med sig på venstrekanten. Og der glemte han faktisk at spille bolden. Og så stod en fyldig John Stampe på sin plads. Christensen. Og derinde Thomas Thorninger. Så kommer Sten Tykosen, men ikke i denne omgang. Stor chance til unge Thomas Thorninger her. Efter 21 minutter spil. Troels Rasmussen dirigerer sine medspillere frem af banen. Gør klar til et langt udspark. Brian Steen Nielsen. Johnny Mølby. Igen Brian Steen Nielsen. Thomas Thorninger og Johnny Mølby. Og udmærket afslutning af Johnny Mølby med et meget kort aftræk med højre benet og helt op i nærmeste hjørne, kan man kalde det, fra skudpositionen i hvert fald. Troels Rasmussen når dårligt nok at reagere. Et lille vip med foden, men alligevel får bolden meget fart på. Thomas Thorninger spiller Johnny Mølby, der kommer ind i billedet der, og så svip, så sidder den helt oppe i krydset. Og først for sent for Troels Rasmussen smidt sig. 38 minutter er der spillet. 7 minutter tilbage af første halvleg, og Vejle altså. Og det var udligning med nummer 9, Johnny Mølby. På 1-1. Målscorer Johnny Mølby. Vi har byttet lidt rundt på det hele. Det er nu Vejle, der angriber fra venstre mod højre. Men stillingen 1-1, som da de to hold gik til pausen. Efter en første halvleg. Lidt over middel, vil jeg kalde den, med momentvis godt spil. Momentvis gode detaljer, blandt andet omkring målene, specielt Johnny Mølbys. Og jeg tror, at det mål 7 minutter før pausen har givet den nødvendige selvtillid hos Vejlespillerne. Den har de ikke haft for meget specielt på hjemmebanen, hvor det kun er blevet til et enkelt point, nemlig 0-0 mod OB, ellers nederlag til Frem og Lyngby. Sten Tykosen sparker hjørnesparket. Finn Christensen, Sten Tykosen, og så der Thomas Thorninger. Unge Thomas Thorninger, han har haft en 2-3 pæne muligheder i denne kamp, men dette var den absolut største efter blot 1 minut i anden halvleg. Vi får den igen. Afleveringen fra højre, og der med nummer 14, Thomas Thorninger. Jakob Svinggaard. Det er Lars Rud, men Søren Andersen er altså ikke på hold med Lars Rud. Claus Thomsen, der med nummer 14, Erik Madsen. Og så kommer Bartram, og han har Søren Andersen med sig inden foran målet. Og det er også Claus Thomsen, udmærket afslutning, og faktisk den første i anden halvleg fra AGF's side. Efter tilfældigt fodboldspil, for øvrigt for begge sider, for lidt sammenhæng. Og for svingende kvalitet, men det er dog noget idé i overlapningen fra Bartram og afslutningen fra Claus Thomsen. Og lidt opmuntring trods alt hos Lars Lundqvist, AGF's træner. Men 1-1 fortsat her, hvor der mangler 13 minutter. Stig Tøfting. Og Erik Madsen. Og det er en af de bedre hos Vejle, Johnny Mølby, over til den indskiftede Christian Lundberg, som har fået sat lidt liv i kludene. Og det har der så sandelig også trængt til i en meget mager
Og meget skuffende anden halvleg. John Stampe. Han ved godt, hvad han ved, John Stampe. Det her, det er han faktisk vildt ret ofte. Johnny Mølby. Thomas Thornier. Og denne gang var det Ken Martin, der var over ham. Og så skal vi bare få det bolden, den er der. Mølby, og der Vejle ud af den. Thomas Thorninger. Christian Lundberg. Og indkast til vejlenserne. Jakob Svinggaard. Brian Steen Nielsen. Igen Svinggaard. Og så skal der mere åbning. Finn Christensen, Johnny Mølby, og der Christian Lundberg. Åh, ja, den finte har jeg faktisk aldrig set før. Jeg tror nu heller ikke, at Christian Lundberg selv har. Prøv at se der. Jeg ved ikke rigtig, hvad han ville selvfølgelig gerne have spillet den tilbage til Carsten Pedersen med hælen, men det kræver, man rammer den lille runde. Og sidste fløjt fra Arne Hansen, slutfacit, altså på Vejle Stadion, uafgjort 1-1 mellem Vejle og AGF.